Og velkommen til vores nye kanal, den hedder Mester Gutterne. Filmeren er en masse 6-8, som står hej nu. Hello. Og så er det mig, der er Messi ved at finde frem, som står sådan her. Mads, hvis du voter, så får du 2 creeper æg. Og man får også $900. Jeg skal også lige have 3. Det kan lige vi bare kan det. YouTube, hvis jeg står stille lige nu, så sorry. Jeg skal lige gå. Og så har vi så brugt Kickstarter. Som det er rigtig godt på vej, vi får de meste ting. Eller som sagt, at det her er ticket. Ticket plastic. Messi ved at finde for en ny ticketserie. Det bliver nok mig, der laver alle de fleste maskiner og sådan noget. Men han lærer det undervejs. Så står der, thank you, Mr. for your vote. Ja, Mads. Seriøst? Jamen, man får 2 creeper æg. Men dem kan man ikke kopiere i kondenseren. Nå, Mads, har du cuttet hele det her træ ned? Fuck. Og så har vi også startet med sådan en ring. Swift Wolves Running Game. Og så har vi fået noget iron og noget tin og noget kul. Og sådan lidt af hver faktisk. Så it's good. Ses. Hvor er du henne? Jamen, vi skal finde et sted at bo. Det er fedt sted. Her, det er lige til på. Okay, vi skal den der vej. Okay, jeg flyver efter dig. Og som du kan se, så bruger den her ting, snor-agtigt, som man gør sådan en flyve, dem bruger vores kolde, som jeg har vist inventory. Så det er sådan det der holder det. Så kan vi så også bruge dem. Så kan vi lave noget stærkere kul. Man kan lave noget, der hedder alternate fuel. Og vi skal også create en factory. Man kan lave noget, der hedder alternate fuel. Mener jeg. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg tror, det er alternate fuel. Så man så er noget, noget forbedret kul, som holder i længere tid. Og hvad er det her? Er det hus? Det er kæmpe. De har kun de har en energy condenser derinde. Så gør det. Her Mads, det her home her, det skal vi have rated på et tidspunkt. Prøv at kigge ind ad døren. Det har jeg jo. Det skulle da rigtigt. Skal vi springe ind? Ja, synes jeg. I mig den. Vi springer ind heroppe, og jeg springer. Det her, der bare gør det der. What? Okay, what? Min stof er. Ikke tage min stof. Det er det. Den er ikke tilbage. Man kan ikke tilbage, men man kan ikke væk. Det var lidt underligt, men jeg døde det der. Vil vi give noget mere? Ja, jeg har også en ring. Og så havde jeg noget mad også. Det vil jeg sådan set også spørge os. Tak. Så der, okay. Skal vi gå ned? Ja, jeg springer. Man kan godt åbne dem selvom. Jeg ved ikke om man kan springe den her i luften. Herovre. Vent. Lol, vi kan åbne hans chest. Der går nok ikke sådan noget godt i. Generator. Så er der kul. Det er det gode. Der er meget kul. Der er jernspader, en flint. Det er så meget kul i ham. Der er meget kul i de der generators. Kopper. Godt. Han har noget her. Er det her? Det er en mine, eller det er et laboratorium, eller hvad det her?
Wow, hvad fuck? Det ligner noget smadret crap. Det er fuldkommen ødelagt. Tror du, man kan springe sådan en energy condenser der i luften med... Nej, det kan man ikke. Skal vi ikke prøve? Kom op. Ja, den er... Hvis vi kan det, så vil vi få den perfekte start. Okay. Sådan. Det kunne den. Jo, det kunne den. Den er dernede. Vi fik ikke kopier, men vi fik sådan en der. Når vi har en kopier, jo, Mads. Ja. Ej, det er noget, der hedder det er en vulkan. Sorry, YouTube. Det var bare lige en menneske. Men spiller lige bare. Vi skal finde et sted, hvor vi kan bo, og tænker lidt på, at vi skal bo på vandet. Måske vi kan finde en spawner. Hvis I gerne vil vide serveren, så står den i description. Eller, vi kommer også til at spille meget på min server. Men den er ikke tjekket, så hvis I har lyst, så kom og join. Husk at sige til jeres venner, at de skal gå ind og se den, og jeg håber, I synes om den. Som sagt er vi ikke færdige nu. Så nu er jeg tilbage. Så er jeg tilbage. Sorry YouTube. For forstyrrelsen. Det var en fejl. Men nu har vi jo den her Collector MK3, som er mega god. Den gør sådan, at vi kopierer ting meget hurtigere. Så den får vi brug for. Vi skal bare finde et ordentligt sted at bo. Og hvis vi skal lige vide, vi inviterer en person til vores YouTube, eller en YouTube-video der. Femte afsnit. Nej, det er 5. subscribe. Okay. Likes. Vil sige det? 5. subscribe. Så husk at subscribe derude, hvis I vil være med. Hvis I vil være med, så subscribe, og hvis I vil være subscribe, og hvis I bliver, og hvis I bliver valgt, når I har subscribet, og I kan se, at vi har 5 subscriber, så på den, så lægger vi en video ud, der hedder som er en konkurrence om at være med i en episode af det her. Og så skal I så bare, vælger vi så går vi ind på random, så går vi ind og, nej. Skal du ikke sige det, hvor det skal, det er det bedste? Jeg havde nu tænkt på, at vi går bare ind på det der hedder random.org, hvor man bare sætter et navn ind, og så vælter den tilfældigt. Og så skal de bare skrive, for eksempel, hvis de vil deltage i for at deltage i konkurrencen, så skal de bare skrive æble i chatten, i kommentarerne eller et eller andet. Så skriv æble i kommentaren, hvis I vil deltage, når vi har 5 subscribers. Det var What? Jeg kan åbne hans chest. Var det gode ting, du render? Jeg har ikke... Mads, prøv lige at komme herover. Men jeg har også fundet det. Lad ligge den. Hvor laver jeg det? Nu er der 64 kul i. Jeg kommer ind i billedet. Hvor var det? Energy store. Sådan en som nu er jeg lige. En overklokker. Stærk. 4 overklokker, sådan noget. Iron plus. Jeg elsker, at man kan raid folk i ticket på den her måde. Jeg kommer ind. Den kan ske. Så kan jeg lige tage uranium celler eller
glas. Og så ægget og madet. Lukke. Den der skal vi bruge. Og det der kan vi hellere bruge. Tin. Lap. Vi kan bruge 3. Sådan der. Jeg havde en masse processorer. Mads, der er altså en maskine herovre. Det flyver videre. Men vi skal i hvert fald. Men første episode. Men de første episode bliver nok lidt kedelige på grund af, der skal vi lige starte op og sådan noget. Og vi skal bare mange synes det bare ja. Den første den her episode bliver i hvert fald jeg har fundet. Nok lidt kedelig. Skal jeg våge det, så smadrer den? Det kan du. Ja, det er godt. Hvordan våger du? Nu er bare nu. Ja. Nu skal du har våget. Jeg skulle ikke våge det. Det er det, du har våget det. Hvad? Jeg kommer sgu nu. Ja, jo. Men det kommer også til at være mig, der filmer programmet. Ja. Men her i starten er det bare den. Ja, fordi vi skal. Han har ikke et filmprogram. Jeg overvejer. Det er færdigt. Hvor er jeg for lidt? What the fuck is happening? Hvad sker der? Ved det? Læk. Ja, de første hvad det hedder, videoer bliver nok lidt dårlige, synes I. På grund af, at vi, og det synes vi nok også lidt selv, at de bliver nok lidt dårlige på grund af, at vi er ikke så gode til det, og vi er først i starten. Det er lige nu kanal, og vi skal lige få nogle virke, og vi har ikke fundet sådan en YouTube før. Så den skal vi lige gøre det. Kan jeg ikke se. Den er rød op i hjørnet. Episode den stopper måske lidt. Skal vi sige det? Det kan vi godt. Så vi ses. Jeg håber, I kunne lide den her lille episode, men så vi kommer til at meget mere med så. Kommer til at få nogle ting op at køre og sådan noget. Vi ses. Bye bye.